Og vi har købt, Solfin har 10 maskiner, ikke? Og det er sådan en slags personlig træning, hvor man virkelig vil være noget grund effektivt og træning. Intet morgenbord uden en ny dag. Diablo. Her på Diablo, vi jo sætter os for at hjælpe med at holde nytårsforsætten og således komme i god 24-form. Og til at hjælpe os godt på vej her til morgen, har jeg fået besøg i studiet af indehaveren af Solo Fitness, Lars Christoffersen. Velkommen til. Tak, godmorgen. Og du er jo en mand, der har været rigtig mange år i branchen. Jeg ved, at det startede lidt med, at du selv opdagede noget, som Sundhedsstyrelsen jo nu har gået ind og anbefaler, at alle voksne over 18 år bør dyrke styrketræning. Det er jo ikke, fordi man skal være Arnold Schwarzenegger. Du må selv fortælle, altså, hvad var det, der åbnede dine øjne? Det var i 2023, hvor Sundhedsstyrelsen kom med en ny anbefaling. Ja. Og det var at blive styrketræning, at alle over 18 år, minimum 3 gange om ugen, af 30 minutters varighed, havde behov for det. Men det var sådan, du selv kom i gang på det her felt, ikke, med at opdage, at det her, det er altså noget, jeg skal gøre for mig selv? Det ved jeg ikke. Jeg har jo altid været en del af mig og holdt mig i gang. Ja. Det ene ting er den fysiske del af det, ikke, og hvordan påvirker en mentalt, at man holder sig i gang. Det er en fantastisk vitaminpille at tage. Der er jo tit folk, der tænker, nej, nu skal jeg i gang med det her kur, og jeg har lovet mig selv det, og måske har nogle dårlige oplevelser i bagagen. Måske har haft andre forsøg, andre januar måneder, hvor de sagde, nu skal det være, og det blev ikke til ret meget. Hvis vi starter det mentale, hvad gør man for, for den her gang, der skal det virke, der skal det blive sådan noget? Ja, problemet er jo med en kur, den stopper igen jo. så den, det er jo kortvarigt. Og det har jeg tror også, for mange vedkommende, så har de prøvet at være igennem et eller andet forløb, ikke? Og har nogle måske knap så gode minder om det. Ikke? Så hellere finde ud af nogle livsstilsændringer og gøre nogle små ting, små ændringer. Ikke? Og det er det, man gør, hvis man kommer i gang med at lave noget fysisk træning. Det gør også rent mentalt, det gør noget, og man får måske en stærkere ryggrad, og nemmere navigere i de der ting, der kan friste en i hverdagen. Men det handler vel også om at finde noget, man kan lide. Altså, for hvad helst, jeg hader at løbe. Jeg har aldrig kunne lide det, jeg kommer aldrig til det. Til gengæld, så kan du slet ikke stoppe mig, hvis der er en bold involveret i det. Så kan jeg nemlig godt finde ud af at løbe, f.eks. til badminton. Så handler det også om at finde det, man selv er på. Det har du fuldstændig ret i. Og det bedste træningsprogram, man kan få, det er det, man synes, der er sjovt og motiverende. Og så er det jo problemet det, når vi kommer op i alderen, som vi også er kommet, Danny, det er, at det er med, om vi kan holde sådan nogle af de der ting, der ikke. Hvor det er styrketræning, det er fundamentet for, at man kan opretholde, stadigvæk kan spille fodbold, eller kan spille golf, eller hvad man gerne vil. Så det er i virkeligheden også en forsikring for fremtiden, det med at sige, hvis man gerne vil også ud og rejse, når man kommer i den sidste alder, jamen så er det nu, man skal sætte ind. Det er det, at få kroppen vant til en del af ens livsstil. Og det er ikke, fordi man skal træne 1,5 time, hver gang man er træner. Nej, 1,5 time er hellere kvalitet frem for kvantitet. Og vi vil jo gerne, eller vi ikke vil, vi hjælper og står klar til. Vi har 110 medarbejdere, som er klar til at motivere og instruere medlemmerne til at få en på deres rejse. Træningsrejse. Noget af det, der nogle gange kan hjælpe mig på vej, hvis jeg sådan bliver lidt doven i det, og det er ikke kun i forhold til træning, det er det med, hvis der er en belønning. Altså hvis man får sådan noget bag, så siger når nu er jeg klaret det, så får jeg lov til det. Og jeg ved, det er der faktisk mulighed for hos jer at give sig selv en lille gave bagefter. Yeah. Det skal vi tale om lige om et øjeblik. Hele Sydfyns Radio. Her i januar har vi på Diablo fokus på at komme i god 24-form. Vi hjælper dig med at få styr på at holde nytårsløfterne. Og til at hjælpe godt på vej her til morgen har vi Lars Christoffersen fra Solo Fitness. Og så talte vi før om det der, jamen altså en god træningsidé, det er jo at træne på en måde, som man kan finde ud af, som man kan holde til, så man ikke er helt fuldstændig smadret en måned efter. Ikke? Jeg har en ven, der går nede hos jer, der fortalte, at det er sådan noget med, at Man kan altså nærmest være fra sans og samling, fordi maskinerne holder styr på det hele. Når man kommer ud og siger, så får man sådan en instruktion, og så er det ligesom i de der dyre biler, hvor man sætter sig ind, så ruller det hele frem, så det passer. Det er korrekt, ja. Altså, man skal have en personlig træner med rundt den første gang, og som indstiller sædehøjde i ryglæn, finder ud af, hvor stor en bevægbane man laver øvelsen i, og så laver man sådan en max-test. Og det husker den det hele. Altså, hvor man siger, at du skal løfte alt, hvad du overhovedet kan? Eller? Ja, og så kan maskinen måle det, og så husker den det. Så når man skal ind og træne, siger vi, at jeg er kommet, og så indstiller den det hele. Og der er sådan en skærm, hvor der er sådan en graf, man skal følge, så man skal heller ikke tænke. Så man kan gå ind i virkelig fordybe sig i træningen og kan, ja. Og det er klart, for folk, der er gode til træning og har gjort det mange år forstand på det, der kan måske lyde sådan lidt fjollet, men for at se som mig, altså jeg har faktisk prøvet nogle gange, hvor man bliver sat i gang af instruktøren, og efter nogle uger har man glemt, hvordan var det nu, det var. Og ja, det kan jeg jo se, der er jo rigtig, rigtig mange kvinder, der er kommet i gang, som egentlig har på en eller anden måde lidt svært ved at komme i gang med det der styrke, men lige pludselig så gør det nemt, og de kan bare mærke, hvad det gør for dem.
Så det er så dejligt, og også effektivt. Ja. Og så er det noget med det der med, at man ikke bare skal stå og tæve lys i den samme maskine, men man i virkeligheden skal få lavet et program, hvor man sådan kører en ring rundt med maskinerne. Nej, de maskiner, og det tager 22 minutter sådan et program, det er ikke. Så det er det bedste træningsprogram, det man får lavet jo. Ikke? Og 22 minutter, det kan alle sammen ses ud af, ikke? Efterfølgende, så kan man gå en tur ind i dampbad eller sauna, og så få en kop kaffe efterfølgende, ikke? Og læse avisen eller spise morgenbrød. Så har man fået hele pakken. Ja, jeg er jo typen, der nogle gange skal bruge lidt motivation, og det der med, hvis man siger, okay, når nu er jeg for spist den her bolle, jeg ikke kan lide, så er der chokolade bagefter. Er det også det, der gør, at folk forholdt dig nede hos jer, det der med, at det er behageligt, det er rart? Ja, efterfølgende, så den der, hvis man kunne trække en gang træning automat, så tror jeg, der er mange fitnesscenter og træningskoncepter, der vil lukke. Det kan man så ikke. Med den følelse, man går derfra, ikke, og velvære, man har, når man sådan, den er fysisk og mentalt guldværd. Vi var inde på det lidt i starten, det her med, hvordan man mentalt skal forberede sig på, eller gøre sig klar til at sige, denne gang, der lykkedes det, der hopper jeg ikke af. Men jeg tror, man skal være realist, ikke? Og have det godt med det, og så lad med at være for ambitiøs. Og så gå ind og kigge på, for den træningsbuffet, vi i Solo Fitness har etableret, det, der har mere end, ja, lige nu i sæsonen er der måske 180 hold. Vi har over 30 spinninghold, 10-15 dansehold og 10-15 yogahold om ugen. Alt muligt træning. Der er virkelig mulighed for at kan variere sin træning så meget. Det er jo, samtidig med, kan man også få lavet noget individuel træning. Og så har vi funktionel træning også, hvor vi også har en 10-15 hold. Og så noget nyt, som vi har fået her, det her reformer pilates. Og det er en helt, helt anden form for træning, med at fået nogle... Reformer pilates? Ja. Yeah. Hvad er det? Ja. Den korte udgave, det er sådan en speciel bænkmaskine, hvor man laver glidende bevægelser liggende, ikke? Hvor det er fjederbelastning, så siger det, at alle kan være med her, for det er skånsomt som forledende, men virkelig, virkelig effektiv træning. Super effektiv træning, som man kan. Folk, der har problemer med ryg eller skader og sådan ting, kan få en virkelig en glidende og nem, effektiv træning. Men når du siger det med, at man måske ikke skal tage alle ambitionerne på samme tid, det vil sige, i stedet for at have ambitioner om, at jeg skal tabe så meget fedt, jeg skal så meget muskelmasse, jeg skal, så sige, men kun nu bare godt i gang med træningen, og så måske have ét mål. Det er det. Et maks to ting, man skal gå ind og justere på i gangen, ikke? Og så superholde ved dem, ikke? Og få de gode rutiner, og så kan det jo give nogle bivirkninger, når man går i gang med at træne, det er lige på samme, ikke? Så meget lyst til den søde, eller man ja, når man ved, hvad den koster. Og, ja, lige præcis. Jeg sad engang ude på eksperimentariet, der havde sådan en træningscykel, hvor man kunne se, at huske som, jeg skulle køre i 14 minutter for et æble. Altså, jeg skal godt træne så meget for sådan et æble. Lars Christoffersen fra Solo Fitness er på besøg her på Diablo for at hjælpe os med at holde nytårsforsætten og komme godt i gang med at komme i 24-form. Og jeg ved, du faktisk har tænkt dig at hjælpe én Diablo-lytter ekstra meget her til morgen. Diablo, hele Sydfyns Radio. Her til morgen er der hyggebesøg i studiet fra Solo Fitness, det er Lars Christoffersen. Og som jeg hørte dig sige, så er der ikke nogen entydig sandhed. Der er ikke noget sådan et fif, man kan give og sige, det er det genvejen. Det er hårdt arbejde. Nej, ikke nødvendigvis. Man kan godt have det godt. Ikke? Men selv ved, når man skal udfordre sig fysisk, så er der klart, så er der modstand. Man skal presse sig selv, ikke? Men i forhold til, at man får igen, så er det ikke hårdt arbejde. Nej, så får man glæde og energi. Altså, jeg har hørt nogle af mine venner, der er glade for træning, sige det der, men de opfatter nærmest maskinerne som deres makker. Altså, det er maskinen, der hjælper dem ved at give dem modstand. Ja, og for mange, så er det også sådan en usikkerhed. Det fylder op i hovedet, ikke? Hvis de får den rigtige hjælp og introduktion, ikke? Og får en god start, ikke? Så for heldigvis for rigtig, rigtig mange, så er det resten af livet, at de fortsætter deres træning. Så kan det godt være periodevis, at man træner mere end andre tider. Men sådan er det. Altså, når man er single. Er det ikke sådan for de fleste, at de træner mere, end de er single? Tror du, det første folk, de gør, hvis de i forbindelse med en skilsmisse, det er at melde sig ind i fitnesscenter. Hvor er det, man møder andre mennesker, og hvor er det, man kan gøre noget, der er godt for en selv? Lars, du bliver altså nødt til at fortælle noget mere om det her reformer-pilates. Det har jeg altså ikke hørt om før. Hvad er det? Ja, men den korte historie, jeg tror, han hed Josef Pilates, en tysker, så under 1. verdenskrig, blev taget til fange, og så stod for at skulle genoptræne de engelske soldater. Og fandt ud af, at hvis I allerede soldaterne i sygesengen på hospitalet startede med at lave nogle simple træningsøvelser, så blev de så meget hurtigere klar. Og det er så videreudviklet sig i dag, så er det verdensspændende koncept, der hedder Reformer Pilates, som har været i de store byer i hele verden i rigtig mange år, men det er sådan et eksklusivt produkt, og vi har købt, Solfisen har 10 maskiner, ikke? Og det er sådan en slags personlig træning, hvor man virkelig har noget grundeffektivt og træning, som er skånsom for sin led. Og når du siger solofisen, så er der måske nogen, der ikke ved, at der ikke er andet end det, der har ligget mange, mange år nede i Midtbyhallen. Men der er jo også solofitness i Rudkøbing
Og så på havnen i Svendborg. Ja. Vi har, det er korrekt, ja. I Rygekøben, der har vi nok, jeg vælger at sige, det er Danmarks bedste placering af et fitnesscenter. Man ligger fuldstændig i vandkanten og kan kigge ud over... Jeg skal sige, udsigten er derfor, den der gav mig. Helt exceptionelt. Der er løbebånd, og det hele står der, man kan gå og løbe og kigge ud. Det er også, når man bare går cykeltræner. Holdsagen, det er også hele gavlen, og også bare vand, man ser. Så helt fantastisk, ja. Og så har vi havnen, som vi har haft i et par år nu her, ikke? Og ved at være færdig med og sætte i stand, så wellnessafdelingen er åbnet op, ikke? Med sauna og dampbad og varmebænke og kolde bruser og sådan ting, ikke? Så... Og sidst jeg var forbi, jeg tror det var i forbindelse med, var det noget jubilæum, eller... Der kan jeg huske det med, at jeg var så meget imponeret over, at det ligner, at det hele er nyt. Ja, men det er det også. Altså indmaden er i hvert fald ny, ja. og så er det jo vigtigt, altså alt udstyr, det er noget af det nyeste og nyeste, helt rundt i alle tre center, som løbende hvor vi holdt og udskiftet selvfølgelig her. Men det, jeg hører opfordringen fra dig være, det er jo altså det her med at komme i gang, være realistisk, blive ved, lad være med at gå for hårdt til den fra starten, tag det nu roligt, og husk, at det er det lange, seje træk, der tæller. Og lad os hjælpe jer i gang. Vi vil gerne hjælpe, og det koster ikke noget. Klart, hvis man skal ind i et forløb, så skal man personligt træne på, og vi har i Solo Fitness 6 personlige trænere, som man kan booke og hjælpe til sin mål. Lars, tak fordi du kom her til morgen og gav god råd til mig og lytterne. Men du har jo lovet at hjælpe én Diablo-lytter ekstra meget, nemlig med en måneds træning, inklusiv 4 personlige træninger. Korrekt, ja. Det er til en værdi af næsten 3.000 kroner, og det har du mulighed for at vinde om et kvarters tid her i radioen. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.